Det her er en vejledning til dig, der har fået konstateret og diagnosticeret løse øresten på højre side. Det er en øvelse, du skal lave 2 gange om dagen i en uges tid. Det er en øvelse, der hedder Epley's manøvre. Den laver du helst med en hjælper, og derfor demonstrerer vi her med mig som hjælperen og min kollega her som den syge, der har øresten. Du starter med at kigge til højre og opad, og så skal du lægge dig ned med hovedet i den stilling. Her skal du ligge i 30 sekunder. Hvis du bliver svimmel, skal du blive liggende indtil svimmelheden er overstået. Fra den her stilling drejer du så hovedet over mod venstre. Denne stilling holdes også i 30 sekunder. Hvis du bliver svimmel, skal du holde den til svimmelheden er aftaget. Herfra ligger den svimlende så på venstre side. Yes. Og kigger med hovedet lodret ned mod jorden. Igen 30 sekunder. Hvis du er svimmel, skal du blive liggende indtil svimmelheden er aftaget. Så skubber man benene fremad ud over kanten af sengen og sætter dig op sidelæns med hovedet i samme stilling og gerne med hagen lidt ned mod brystet. Hold denne stilling igen i 30 sekunder. Hvis du er svimmel, indtil svimmelheden er overtaget. Man kan godt opleve at få en elevatorfornemmelse mere end den snorende fornemmelse. Det er helt normalt, det er ikke farligt. Hvis du oplever lammelse, smerte eller kræftnedsættelse i kroppen, skal du kontakte egen læge. Hvis du laver den her øvelse i en uges tid uden effekt og stadig får ørestensanfald, skal du ringe til en ørelæge og få videre udredning.